Læringsrum i den praktiske musik. Når vi taler om sammenspil og andre praktiske aktiviteter inden for musikken, så kan man sige, at der er to forskellige læringsrum. Det ene er det læringsrum, vi kalder for et formelt læringsrum. Det er der, hvor der er en lærer, der er til stede, som hjælper eleverne til, hvordan man spiller på instrumenterne, hvordan man agerer sammen i det musikalske sammenspil, hvordan at musikken den bliver startet og sluttet osv. osv. På den anden side, der har vi det, som vi kalder for det uformelle læringsrum. Det er der, hvor en elev eller flere elever sidder for sig selv uden for skolen og kigger på en video og læser en bog eller hvad man kunne forestille sig og lærer at blive bedre på deres instrumenter og øver sig og måske interagere med hinanden. Lige mellem det, der har vi det, som vi kalder for det ikke-formelle læringsrum. Og det er ikke det samme som det uformelle læringsrum. Det ikke-formelle læringsrum, det er en slags formelt læringsrum. Det foregår stadig på en skole, og det er en lærer, der sætter nogle elever i gang med at spille for sig selv, et sted, hvor læreren ikke er til stede. I det her læringsrum, der skal eleverne agere på egen hånd. Og det kan være rigtig, rigtig godt for de elever, der allerede kan. Så det vil sige, at de stærke elever, de har ikke noget problem med at være derude. Men dem, der ikke kan spille i forvejen, dem, der ikke har nogle kompetencer på nogle instrumenter, dem, der ikke har mulighed for at kunne sætte musikken i gang osv. osv., de har det virkelig svært her. De føler sig måske ekskluderet fra det gode selskab. De føler sig måske udsat og udstillet, og måske har de ikke engang rigtig lyst til at være med. Det, der også kan være problemet i det ikke-formelle læringsrum, det er, at der er nogle af de stærke elever, som skal gå ind og overtage underviserrollen og dermed etablere en form for formelt læringsrum. Og det er ikke så heldigt, fordi de her elever er jo ikke uddannet til det. Så det er vigtigt for dig som underviser at sørge for, at i det formelle læringsrum, hvor du gør en forskel for musikken, at du giver eleverne alle de kompetencer, der skal til, for at de kan agere på egen hånd.